oktober. Deres kongelige højhed, kulturminister, fonde og samarbejdspartnere, kære venner af museet. Hermed velkommen til indvielsen af Ordrupgaards nye bygning, tegnet af det verdenskendte norske arkitektfirma Sløta. Bygningens formål, ja, det er jo at huse den samling af fransk kunst, som Ordrupgaards stifter, forsikringsdirektør William Hansen og Henny Hansen, skabte under 1. verdenskrig og testamenterede til den danske stat. Takket være danske fonde står bygningen nu som en fornem ramme om denne samling, samtidig med at den markerer et nyt Ordrupgaard, et nyt og større museum med flere tilbud til vores gæster og med en forøget international rækkevidde. Og nu vil jeg give ordet til kulturminister Joy Mogensen. Mange tak, deres kongelige højhed, kære fonde, kære gæster. Det er en rigtig, rigtig god dag i dag, og jeg vil gerne starte med at sige tak både for invitationen til at være her og til at tale, men en særlig tak til A.P. Møller og hustru Christiane McKinney's Møllers Fond for almene formål, Augustinusfonden, Det Obelske Familiefond, Knud Højgaards Fond og den filantropiske forening Realdania. For endnu en gang at have sat visionerne helt op, hvor at man næsten tænker, kan vi nu? Helt deroppe, hvor man tænker, jamen det er jo i forvejen unik kunst, vi her viser, så kan det overhovedet blive bedre. Vi har i forvejen et unikt museum her, hvor arkitekturen jo viser forskellige tiders udtryk igennem de bygninger, vi møder. Her er den ældre, den første, den spæde, borgerlige arkitekturskønhed. Her er det åbne, det lidt bastante, kunne man måske sige, moderne udtryk. Og nu får vi så arkitektfirmaets nyhætters imponerende underjordiske bygning. Da i anledning af, at jeg fik muligheden for at tale her i dag, kunne jeg ikke lade være med at filosofere lidt over, hvad de her forskellige arkitektoniske udtryk måske egentlig siger om vores rejse som samfund. At til at starte med, så fik vi den her sådan klassiske, lidt ornamenteret måde at præsentere en dannet bygning på. Med modernismens nye teknikker, så kunne man næsten bryde sådan de fysiske love og lave den her lidt sådan bastante, men stadig lette bygning, der næsten kan se ud, som om den svæver. Men den underjordiske bygning, hvad er det så for en periode, vi måske med vores arkitektur prøver at udtrykke? Jo, måske vi er nået til en tid i vores samfundsudvikling, hvor vi har fået en mere fast forhold til vores underbevidsthed. Vores underbevidsthed, som folk jo har lært os, altid har været der, og som vi har haft mange forskellige holdninger til, men som vi måske nu begynder at vide, at den altid er med os. Den altid påvirker os, også når den snyder os, når vi pludselig frygter noget fuldstændig uberettiget, eller når vi idealiserer noget ud over, hvad det egentlig også berettiger sig til. Jeg tror, det bliver rigtig godt også at kunne få en underjordisk bygning, hvor man for alvor kan dykke ned, kan fordybe sig, både rent fysisk, men også i den fordybelse opleve et løft. Et løft, som kunsten kan give os. Og mit eneste opfordring, råd, vil sådan set så bare være at huske, både som samfund, men måske også som kunstnerisk og fysisk menneskelig oplevelse, hvad det var, Orpheus lærte os. Da det, han elskede allermest, det, han satte allerhøjest, det, der inspirerede ham, hans nymfe, hans elskede Eurydike, også blev revet bort fra ham og ned i underverdenen. Der lykkedes det ham faktisk at drage den ned. Det lykkedes ham at overtale underverdens dronning til, at han måtte tage hende med op igen. Al den kærlighed, al den energi, men også al den inspiration, hun var, kunne han få lov at tage med op igen. Hvis bare han huskede ikke at kigge så tilbage.
Han kunne ikke lade være med at vende sig om. Og derfor mistede han den vished, han havde fået i underverdenen. Mit ønske vil være her, at Ordrup Gård har fået en underjordisk, fantastisk kunstnerisk inspirationskilde, som vi alle kan dykke ned i, men så også bevæge os op igen til lyset, med mere viden, mere inspiration, mere energi, mere kærlighed, men også i vished om, at heroppe i lyset, der er det altid en balance imellem følelser og fornuft. Det viser kunsten os. Det er det, de kan. Det er også det, håndværkerne, ingeniørerne og arkitekterne her har fået til at ske. Så tusind tak til alle involverede, og rigtig stort tillykke til Ordrup. Tak til dig, John Mogensen, for nogle tankevækkende ord. Og så vil jeg give ordet videre til Snøhættas chefarkitekt og stifter, Kirti Trenæg Thorsen. Der skal jeg et kulturminister, samarbejdspartnere, kære Ordrup Gård. Kulturutvekslingen mellem de nordiske landene er afgørende for vores fælles fremtid, og arkitekturen er et dybt pløjende værktøj, som kan forstærke samholdet, udvikle fælles kritisk tænkning og beskrive tilstanden til vores samfund. I september 2019 blev et andet museum åbnet, nemlig The Twist af Bjerke Ingels på Kistefoss i Norge. En dansk arkitekt i Norge. I en tale ved denne åbningen påpekte kronprinsen vigtigheden af at styrke det nordiske kulturelle samarbejde. Det er med stor glæde og ydmyghed, at vi får bidra til denne udveksling gennem vores tilbygg her ved Ordrup Gård, og nu en norsk arkitekt i Danmark. Ordrup Gård har allerede en fremtrædende position gennem sin exceptionelle samling. Og de tre arkitekturverkene til henholdsvis Gottfred Tvedes klassicistiske herskapsvilla fra 1918, Finn Juhls folkelige og fritstående modernistiske villa fra 1942, og Zaha Hadids udvidelse af museet i 2005. Disse tre forholder sig samtidig og direkte til parken, som i sin tid blev anlagt af Valdemar Fabricius Hansen. Herskapsvillan gennem alle fasaden som byggende af klatreplanter, som gør at den klassicistiske villan bliver natur i sig selv. Finn Juhls hus gennem åbenhed mod landskapet og en nænsom placering i terræn. Og Zaha Hadids bygg, som vi sitter i, gennem det han selv beskriver som en redefinering af forholdet til museets hage, ved at skabe et nyt landskab, samstemt med sin omgivelse. Vi måtte stille oss spørsmålet. Hvordan i all verden skal en kunne føje til en ny utvidelse til denne fremstående samlingen av markante verk? Som sagt, fellesnevneren for eksisterende bygg, på tross av deres forskjellige stilarter, er den konkrete relationen til den romantiske hagen og landskapet. Det blev vårt utgangspunkt. Vi så for oss en ny hage, en himmelhave, et nytt parterre. Det lave, bare 1,2 meter høye, rustfrie, helsveiste objekter foran både Tvedes og Hadids bygg bliver den nye entréhaven. Sammen med den mønstrede sliberetningen og en slags zigzag-formet tak overflate på objekter, så fanges det skiftende lyset gjennom dagen, gjennom årstidene, slik at det på en mimik av impressionistiske maleriets ønske om å fange lyset og gjøre det om til penselstøk. Og dette er alt en kan se av det nye bygget for objektet som ikke er et hus. Det er det for lavt til. Det er et objekt som ikke åpenbarer sitt egentlige innhold annet gjennom en mulig impressionistisk association. Det er et objekt som en beveger sig diagonalt igjennom. Kort sagt, et objekt som ikke kan defineres i nogen bestemt arkitektonisk typologi.
Det er først når man beveger sig under terrænet, at den opdager den egentlige udvidelse. Besøkende til museet kan fra og med i morgen bevæge sig frit fra byg til byg, fra udstilling til udstilling i en sammenhængende loop. De tre eikesalene, som ligger nede, er specielt tegnet for den franske faste samlingen, som nu bliver gjort for første gang fuldstændig tilgængelig for publikum. Det vi håber som arkitekter, er at denne udvidelsen vil være et godt tilskud for det mangfoldige tilbudet ved Orruko. At publikum faktisk vil berikes av disse omgivelsene. At mild akustik, præcis belysning og ikke minst solid dansk håndverk vil gi oss en følelse av nærhet, intimitet til samlingen på en slik måte som kunsten selv fortjener. Tusen hjertelig takk for denne muligheten og tilliten. Tak til dig, Gitte. Mange tak. Og det var jo med et begavet og meget overbevisende projekt, at Snøhetta, at de som tegnestue i sin tid, blev vinder af den internationale arkitektkonkurrence, som vi her på Ordrugård havde udskrevet om et nyt hus til museets franske samling. Projektet har til fulde levet op til vores forventninger, og samspillet med Sahadis bygning, som vi indviede i 2005, ja, det finder vi meget vellykket. Det er ny arkitektur, helt af vores tid, men samtidig en arkitektur, som på forbilledlig vis mimer de gamle sale, de tre gamle sale, som Hansen i sin tid lod bygge til samlingen og åbne for publikum tilbage i 1918. Vi håber og tror, at rigtig mange mennesker, unge som gamle, vil få glæde af de nye sale og af de franske billeder, der er vendt hjem efter en succesrig international turné gennem museets snart 4-årige lukkeperiode. Og nu altså installeret under optimale bevaringsforhold. Samtidig med dagens bygningsindvielse kan vi i øvrigt også indvie et kunstværk, der er en del af byggesagen og skabt af den argentinske kunstner Thomas Saraceno. Værket kan ses svævende mellem træerne ude i museets fredskov. Et nyt formidlingssystem til salene, ja, det kan vi også indvie i dag, samt udgivelsen af en bog om den franske kunst, som jo selvfølgelig er centrum i det hele. En rigtig varm tak til Snøhetta for det fornemme resultat og et kæmpe engagement. Tak til Ketil og tak til projekteringsleder Julie Aars. Og så er der mange andre, som jeg skal og bør takke. Det gælder Slots- og Kulturstyrelsen, der har varetaget rollen som bygherre, med Heidi Johansen som projektleder og med afdelingschef Sten Kyd som styregruppeformand. Ikke blot for nybygningen, men også for et omfattende energiprojekt. Min tak gælder også byggeleder Ulrik Hvidkær og sagens mange dygtige håndværkere. Tak til ingeniørfirmaerne EKJ Rådgivende Ingeniører og COVI, til hovedentreprenørkonsortiet Juhl og Nielsen og Barslund, der har stået for udførelsen sammen med en række underentreprenører. Tak til HSM og G4S, der har stået for henholdsvis ståltaget og sikringen. Mere personligt vil jeg takke et par enkeltpersoner, arkitekt Tom Flemming Nielsen, såvel som direktør Mads Lebæk, der i en årrække var formand for Aalborgs Advisory Board. Begge har været værdifulde sparringspartnere for mig fra projektets spæde start. Også museets medarbejdere med drifts- og sikkerhedschef Jørgen Olesen i front,
fortjener en stor tak for et vedvarende engagement gennem den langvarige proces. Det gælder også museets board, nu med direktør Brian Mikkelsen som ny formand. Og så en tak for noget, som er ganske enestående, nemlig Danske Fonde. Det er et statsligt byggeri, vi indvier i dag, men det er 100% fonds- og privatfinansieret. Denne forståelse for betydningen af at varetage den kostbare samlings ve og vel, den er meget værdsat. En helt særlig tak går derfor til AP Møllerfonden for stor generøsitet og velvilje over for museet og over for byggesagen. Det har haft helt afgørende betydning for gennemførelsen af den bygning, vi indviger i dag. En meget varm tak også til Augustinusfonden for den vedvarende tro på og opbakning til projektet og for den store støtte til det. En meget stor tak ligeledes til foreningen Realdania for hjælp og støtte. Det Obelske Familiefond skal også takkes for sin medvirken, ligesom Knud Højgaards Fond. Ja, og om et øjeblik vil kronprinsen forestå indvielsen og klippe snoren til den nye bygning, som dermed kan erklæres åben for offentligheden. Tak og rigtig god fornøjelse. Okay, det er bare klippe og glæde mig over, at der er kommet et permanent hjælp opholdssted for impressionisme, som den fortjener og som har været afgørende for, at man kan have de penge ude i tid. Så med disse ord, igen tak til Slytter, og tak til alle, som også er blevet nævnt ja, tidligere. Det kan også være. Så åbner vi.